Jeg bare kunne skue min begrænsning, det var bare fordi hun sagde, jeg skal ikke være her i den her uge. Altså jeg, så stod jeg sådan her, okay, okay. Sådan. Ja, du ved, dit motto er, at nogen vil kalde det, så whatever du kan. Men jeg mødte dig første gang, da jeg fandt ud af, at du godt kunne lave mad. Så fik jeg lidt mere accepteret dig, Maria. Kan du også huske, hvad det er, der første sagde til dig, hva'? Og jeg har nu nogensinde skaffet luder til en handicappet. Hvorfor det ikke? Nå, så sådan. Hvad er det, der er det lille Olsen, du kan lege sammen? Hvad? Lege sammen? Har du godt set det, Maria? Ja, det er ikke dejligt. Det er så spændende, synes jeg. Jeg elsker de to katte. Dancing Queen! Det er 9. oktober, den her kan kun også til 4. oktober. Det er 9. oktober, den 6. Nej, der står den 4. Ja, nogle gange. Jeg kan klare det overholdt bare. Vi bliver syge. Vi dør. Nu er jeg der. Nice.